Nå, ja, hej hej, jeg hedder Ruller Bygmand, og nu skal jeg fortælle eventyret om Klodset. Se, der var jo engang en gammel far. Så gammel var han jo altså. Men han havde 3 fantaster. 2. Om den sidste søn gider vi ikke rigtig at snakke om, fordi han er sådan lidt... Ja, det er han altså. Og det er min søn, så jeg må gerne sige, at han er... Fuldstændig... Så han gider slet ikke snakke om. Men jeg snakker om 2 kloge sønner. Esben og Poul. Prøv lige at sige Esben her. Altså, hej. Det var der Esben. Og ved hvad? Jeg ved alt om superhelte. Det er rigtigt. Jeg ved alt om Spider-Man. Og så ved jeg alt om den sorte Spider-Man. Og så ved jeg alt om Superman. Og så ved jeg, hvor farligt det er. Det er ikke en sort Spider-Man, det er en lille. Det er en lille Spider-Man. Ej, så ved jeg ikke engang alt om... Hey, kan vi ikke lige aftale, at når jeg kommer op til prinsesserne, så siger du ikke, at jeg kommer til at sige forkert det der med den sorte Spider-Man? Kan vi ikke aftale det? Ja. Men okay, den lille er Spider-Man, og den almindelige Spider-Man. Og så ved jeg noget om Superman. Og jeg ved, at det allerfarligste for Superman, det er sådan noget grønt. Det er altså ikke slim. Han kan godt lide slim. Han elsker at lege med slim. Men ved I hvad? Det allerfarligste for Superman, ved I hvad det er? Det er et stykke fra hans hjemmeplanet, der hedder kryptonit. Og ved I hvad der er så slemt med kryptonit? For Superman, det er så bliver det hele en slapsvans. Jeg vidste det hele slap. Og ved I hvad? Spider-Man er altså den lille. Nå, okay. Det er bare overtaget. Okay, det er godt. Det siger jeg lige videre til prinsessen, fordi nu er jeg allerede kommet op på slottet, og nu åbner jeg lige døren, og så siger jeg bare... Ej, ved du hvad? Ja, jeg er lidt fjollet. Det var fordi, jeg er så ivrig, fordi jeg tænker, at hende der prinsessen og mig, vi skal bare lige... Så lukker børnene øjnene, og så siger vi... Men det kræver lige, at hun vil have mig. Og det vil hun, når jeg siger nogle rigtig seje ting med superhelte. Nu skal jeg lige huske det. Den her nu. Jo. Okay, vi går over det. Der kommer ikke. Jeg kan slet ikke tænke klart op og stoppe, hvor der er alt for varmt. Det er som om min hjerne, den er helt smeltet. Der er lille monster i Spider-Man. Ja, der er og ved I hvad prinsessen siger til Sten? Hun siger bare... Altså ved du hvad, hvis du ikke rigtig ved hvad du skal sige, så vil jeg bare sige noget til dig, og det er... Du er ikke væk! Kom lige, min far er sur på mig. Nej, det gør han ikke. Fordi farmand, han har jo en søn mere. Og det er den anden søn. Hvis vi siger, det der var Esben, så kommer Poul nu. Nu kommer Poul. Værsgo. Ja, hej! Man siger, at jeg ligner lidt min bror, men det gør jeg overhovedet ikke. Hej med jer alle sammen. Og ved I hvad? Jeg ved helt vildt meget om Star Wars. Jeg ved noget om dobbeltlysfærd, jeg ved noget med enkeltlysfærd. Og så ved jeg noget om den der kæmpe store 1000-års falk. Og ved I hvad? 1000-års falken, ved I hvad det er? Det er faktisk ikke nogen fugl. Det er et rumskib. Og inde i rumskibet der sidder sådan en stor lodden mand. Han ligner næsten et gulvtæppe, og han hedder Chewbacca. Og han kan ikke snakke rundt. Han siger og ved I hvad han er for en? Han er en Wookiee. Pyt. Det skal jeg over fortælle til prinsessen. Og jeg er rigtig sej til det, skal jeg bare lige sige. Så siger jeg bare lige. Du lyver! Du lyver! Hvad var det jeg skulle sige til hende? Nu har jeg helt glemt det. Star Wars! Ja! Nemlig Star Wars og... Message from the dark side, there is. Master Yoda! Ja, som jeg har på min telefon. Ja, okay, nu skal jeg sige... Star Wars! Jeg kan ikke huske det. Ved I hvad?
Der er alt for varmt oppe på slottet. Hey, prinsesse! Må vi lige få en forklaring? Hvorfor er der så varmt? Altså, det er fordi, vi steger hanekylling. Jeg ved stadig ikke, hvad jeg skal sige. Og hvad siger prinsessen? Ja, men altså, hans hjerte, den er helt svidt ud. Men når prinsessen så møder sådan en fri, hvad er det så, hun siger? Siger hun hej med dig, din let fra dig? Ja. Eller siger hun, du er ikke væk? Lad os lige prøve at høre, hvad hun siger. Jeg siger, du er ikke væk. Nu bliver min far altså rigtig vred. Ja, fordi nu bliver jeg nødt til at tage ham der sønnen frem, som jeg ikke så godt kan lide. Kom så frem med dig, klodshals. Altså, ved I hvad? Jeg synes, det er rigtig strækkende.